Hej og velkommen til en ny episode af Bøvs Begivenheder. Okay, vi skal have en eller anden uhyggelig melodi der. Som I nok kunne høre, var introen lidt anderledes i dag. Og det er fordi, at vi skal fortælle lidt om Halloween, som altid falder på den 31. oktober, og i dette tilfælde 31. oktober 2020. Den falder altså på en lørdag. Det er en god dag. Hvad er Halloween? Det tænker jeg vil starte med at fortælle lidt om. Og der er jo en hel masse, når man tænker på Halloween, det er jo et engelsk ord. Så jeg havde i hvert fald altid troet, at det var en amerikansk tradition. Men det kommer faktisk oprindeligt fra Irland. Som oprindeligt så var det sådan nogle høstfester, og nu er det så blevet lidt mere til sådan nogle Halloweenfester, fordi man troede, at de døde vendte tilbage på jorden den dag. Jeg tænker, at vi først vil dele ud af nogle tips til, hvad man kan klæde sig ud som til Halloween. Hvis der måske er nogle af de yngre lyttere, som lige hører med og skal til et eller andet Halloweenfest. Ja. Så hvis det så er, at man måske ikke lige ved, hvad man vil klæde sig ud som, eller måske ikke lige har købt det, som det vampyrkostyme, man lige ville have. Så har vi jo, så ved jeg i hvert fald, at Julia og Lærke har lavet en liste over nogle rigtig gode kostymer. Ja, der er jo for eksempel et trick der, hvor man tager noget gammelt tøj, for eksempel en skjorte, og så klipper man det op i ærmerne og i buksekanterne. Og så kan man godt få det til at se rimelig uhyggeligt ud. Ja, så det ligner sådan noget gammelt læset tøj. Ja. Eller man kan være et skraldemonster, så skal man bare tage sådan en sort skraldesæk og lige noget skrald på, og så skal man klippe hul til hovedet og arme. Det kan være, at der er nogen af jer, der har set det på TikTok. Og der har tæppet nogle kniklys på sig selv, og så når det er blevet mørkt, så har man ligesom kunne se det, så ligner man en tændstiksmand. Det kan man jo selvfølgelig også gøre. Ja. Det lyder nemlig mega sjovt. Ja. Noget andet, som går rundt på TikTok, som Lærke hun lige nævnte, det er den her ghost photoshoot trend, hvor man tager sådan et hvidt lag over, og så tager man sådan solbriller på. Så kan man også være en sort kat. Det er egentlig bare sådan, man kunne bare tage noget, det er sort tøj, man lige har, og så lave nogle katteører af en hårbøjle og noget sort pap. Ja, og så var der en gang, hvor jeg var klædt ud som et maleri, faktisk. Og vi tog sådan en helt gammel ramme, som vi havde stående. Og så malede vi noget, men så skar vi hul lige til hovedet, og så lavede vi så ansigtsmaling der, hvor mit hoved var. Vi har en gæst med i dag. Så hende vi har med i dag, det er Alberte Ebjerden. Jeg har nogle spørgsmål til dig, Alberte. Fordi jeg har faktisk en Halloween-quiz. Der er sådan et spørgsmål, men det er jo ikke sikkert, at du kommer så langt. Hvis du svarer forkert, så er det ud. Et dyr, som symboliserer dårligt held eller ulykke, som man også kan sige. En sort kat. Hvad hedder et græskarhoved med et lys inde i sig? Hedder det en Jack-o'-lantern, eller Tom o'-lantern, eller Miss Pumpkin? Jack-o'-lantern. Det er også korrekt. Er det rigtigt? Næste spørgsmål. Et monster, som er ude af kontrol og er meget farlig. Er det Frankenstein, Spider-Man eller Harry Potter? Jeg tror, det er Frankenstein. Jeg vil nok vurdere spørgsmål 5 til den sværeste af dem alle sammen. Okay, er du klar? der skal det lige. En stor, rund metal ting, som bliver brugt til at lave mærkelige elixier over en ild. Er det en pande, en potte eller en heksegryde? En heksegryde? Det er godt gået, du får lige en high five her. Hvad hedder en spids hat, som heksene har på? Sådan en heksehat. Ja, sød mad, som består af sukker. Nå, slik. Ja! En sjæl af et engang levende menneske, som nu er dødt og ligesom... Ja, et spøgelse. Hvad kalder man en dame med onde magiske kræfter? En heks. Store, runde grøntsager med en orange hud. Så må det næsten være et græskar. Vi er kommet ind i den sidste vilde runde, og nu slukker jeg lyset. What, der bliver mørkt. Okay, men nu kan du ikke se noget, så nu må du kun bruge din hjerne. En typisk Halloween-figur. Er det en varulv, Dracula eller en trold? Dracula. Børn, som... og så banker de på dørene.
Hvad siger de, når de gerne vil have slik? Slik er der. Et børste for enden af en lang pind, som heksene flyver på. En flyvende kost. Sidste spørgsmål. Og så vinder han en slikpind. Hvad hedder en sten, som står på en grav? Jord. Nej. En gravsten. Der har simpelthen vundet den her kæmpe store slikkepind. Værsgo. Tak fordi I var med. Ja, tak fordi I havde lyst til at komme. Tak fordi I gad at lytte med Til Bøbs begivenheder. Halloween special.